Yes, så har jeg været i bad og blevet barberet. Det er torsdag den 4. Regninger betalt 2 dage siden og sådan noget. Mangler at betale 1700 kroner og noget shop for dit. Jeg skal lige have mine briller på. Så man føler mig lidt forkølet og småsyg. Så jeg vil i seng igen. Sæt dig varme på. Sætter varmluft blæser på. Så betalte regninger for 2 dage siden. Torsdag, fredag, lørdag, søndag. Så går jeg i hvert fald badet på mandag. Går jeg badet på mandag og søndag og sådan. Så skal lige betale der det sidste 1700 der. Så kommer der jo også, kommer altså også 1400 kroner ekstra på den der. Den har jeg ikke brugt i mange måneder, så der er over 5000 der også. Så man til april maj måned, så går den under 10.000 igen. Den der shopkredit. For den der kaskredit nummer 1 har jeg ikke brugt på 8 måneder. Går i under halvdelen til februar eller marts. Til marts eller sådan noget. Når jeg betalte den 1. marts, så er den under halvdelen. Så jeg småfryser og føler mig for lys og forkyler. Jeg ligger og ser det der cyberpunk. Så må mærke mig, klokken er så snart 3 nu. Så jeg tænkte på lige at tage 4 pølser op og få købt jo 6 poser, billige pølser. Sådan nogle grillpølser. Skal vi lige have den her gode stykker, den her, åbne der. Købt 6 poser og grillpølser her. Nej, det er ikke rigtigt, så er vi lige pølser. Men ikke røde pølser. Så lad os tage 4 i fryseren. Fordi så vil du spare den måske i morgen i aften eller i morgen. Spare det i 4 pølser, det kommer ud. Så godt nøjes med 3 grønne pølser. Så må vi lige putte dem her i. Så tilbage i fryseren med den her. Men altså klokken også, den er ved at være 3 nu. Så. Men det kan godt være. Jeg får lyst til det 7-8 i aften, det tror jeg ikke, jeg får lyst til det. Men så kan vi lige starte med i morgen. Og kone og ris. Starte med noget margarin. Så jeg vil gå tilbage til min seng nu og lægge mig. Jeg vil lige uploade det her.